Vi er egentlig for nat hjemløse i Malaga. Så det er lidt spændende at se, om vi vågner op uden MacBooks og telefoner. Men nu må vi se, om det går. Han vloggen. Så er det bordet. Jeg har ikke sagt noget endnu i den her vlog. Hej, Frederik han er blevet stum desværre, så jeg har taget over kanalen. Shit, det er lang tid siden jeg har filmet en vlog, men det gør vi altså i dag, en lille mini-vlog. Kæmpe krid. Nej, så holder vi. Kom. Shit, det er lang tid siden jeg har filmet en vlog, men i dag der filmer vi altså en mini-vlog, fordi mig og Lukas vi tager til Spanien. Vi er i Billund Lufthavn lige nu, og så følger vi bare lige den næste dag, hvad vi laver i Malaga, hvor vi skal være de næste 4 dage. Lad os komme i gang. Ja. Det er ikke okay. Unger, husk, bare ikke være som Frederik. Så er det faktisk godt. Vi er kommet af flyet, landet i Malaga, og der sidder Lukas og venter. Det der sker nu, det er at vi er landet i Malaga Lufthavn, og det er cirka en halv times kørsel fra Malaga centrum, hvor vi skal ind lige om lidt. Men vi har glemt at booke noget hotel eller lejlighed eller noget spændt, så vi har ikke rigtig noget sted at bo. Og klokken den er 12:30 om natten. Det skal nok blive spændende, men vi skal i hvert fald til at ind til Malaga nu. Er vi på? Ja. Så lige nu der er vi hoppet i en taxa, og vi bliver forhåbentlig ikke snydt for alt for mange penge. Men vi hopper mod McDonald's nu, efter min efterspørgsel. Derfra så ved vi ikke, hvad der skal ske. Vi ved bare, vi har ikke noget sted at sove. Og vi har 2 kufferter med på slæb. Så vi er egentlig for nat hjemløse i Malaga. Lad os se, hvordan det går. Lukas? Lukas? Der er lukket. Ja, men altså... Hvad er moralen her? Tag dine forældre med til Malaga. Vi har været i Malaga i 2 minutter, og vi er allerede fejlslået. Vi når lige at se sightseeing, mens det ikke er så crowded. Det er faktisk en god investering her. Så vi har fundet noget mad, efter at have gået rundt i byen i vi troede lige alt det var lukket, og vi skulle lige til at gå en time for at tage på Mac'en. Men det her er åbent, så frygteligt ud, men jeg er sulten. Lad os spise. Hvad har du fået? Den allermest plain pizza, jeg nogensinde har set. Og den sovser sådan lidt af olie. Og han sprang over os med sine 5 mennesker. Jeg har ikke betalt endnu. Nu løber vi. We have one extra bed and a couch if you want to. That's yeah. That's great. Yeah. It's like 7-8 minutes from here, so it's not that far. Det er jo vanvittigt. Ja. So you can also take those 2 beds, and me and my friend will sleep together. Great, man. Thank you. Well, yeah, I mean, it looks fine, right? Yeah, it's better than the street at least. Yeah, Thank you so much, guys. No problem.
Okay. Vi er for en halv time siden ankommet til Malaga. Gik jo hen på en McDonald's, som var lukket. Gik hen på en pizza-restaurant, fik pizza. 2 minutter efter det, så møder vi så nogle danskere foran en bar, restaurant noget, og nogle hollændere. Vi fortæller dem så, fordi at de spørger, hvorfor har I jeres kufferter med? Vi siger, at vi er lige ankommet, og vi ved egentlig ikke, hvor vi skal sove. Så de her hollændere, de siger, at vi har en lejlighed med 2 ekstra senge. Kom med os. Så kom vi med dem nu. Har været oppe i deres lejlighed, lige fået nogle værelser og senge. Vi står med deres mobil nu, og de kommer nu. Så det var vores nye hjem, det her. Let's go! Klokken er 5 om morgenen, og vi er på vej hjem til vores nogle helt tilfældige hollænders hotel, som har givet os nøgle og så sagt, gå amok. Ja. Så det er noget af en tillid, vi får der. Vi er ikke helt hjemløse, men mindre at vi ikke kan finde hen til den lejlighed nu, fordi nu går vi sådan ind i Malaga centrum og ikke rigtig ved. Ja. Altså, vi har ingen idé om der er en eller anden have ved det her. Så det er lidt spændende at se, om vi vågner op uden MacBooks og telefoner. Men nu må vi se, om det går. Vi er ikke blevet scammet. Vi er ikke blevet scammet, og vi vågnede op kl. 10. Så kommer der med vand til os, og der er styr på det hele. Så nu rækker vi lige pænt op, så det ser ordentligt ud, inden vi går. Hej vloggen, det er anden dagen her i Malaga, og vi er taget ned til sådan en strandpromenade, hvor der er nogle sten lige ned til vandet. Vi tænkte egentlig, at nu slutter vi vloggen af med, at jeg hopper i vandet, og vandet er altså ikke særlig meget varmere end hjemme i Danmark. Så ja, lad os bare gøre det nu så. Må jeg være med på dit star moment? Ja, det må vi godt. Fuck, det her, det gider. Altså, jeg har allerede, hvad I skal lige have sagt. Okay, vi tæller ned vloggen, og når vi rammer vandoverfladen, så smasher jeg den like-knap. Udsletter den. 3, 2, 1. Shit, det er koldt. Jeg skal have et håndklæde. Tak fordi I så med. Der kommer lige lidt flere videoer her fra Spanien i dag, men nu skal jeg have et håndklæde. Vi ses. Hej.